Ja, goddag. Den her video, den skal handle om linjer og hvordan man kan fremstille en ligning for rette linjer i et koordinatsystem. Jeg har her tegnet et koordinatsystem, som vi skal bruge til at tegne nogle linjer i. Som I kan se, så har jeg allerede indført to punkter i vores koordinatsystem. Og det kommer nok ikke som nogen stor overraskelse, at det kan lade sig gøre at tegne en ret linje gennem to punkter. Og som I kan se her, så er der kun én måde, hvorpå jeg kan gøre det. Uanset hvordan jeg vælger at dreje linjen eller gøre ved, jamen så får jeg kun den samme rette linje ved at tegne den gennem de her to punkter. Lad mig også lige med det samme tegne en anden linje, som ikke går igennem de to punkter. Og lad os bare tegne den her. Således der. Og lad os lige give den en anden farve, så vi kan kende dem fra hinanden. Lad os starte med at se på den sorte linje, og hvordan vi kan fremstille en ligning for den, ved at kigge på koordinatsystemet her. Først og fremmest så kan vi jo se, at der er en forskel på de to linjer her, det er, at den sorte linje den er mere stejl end den røde linje. Det, som beskriver linjens stejlhed, det kalder vi også for hældningskoefficienten. Og hældningskoefficienten, den finder vi ved at stille os et eller andet sted på vores linje. Og så går vi simpelthen en enhed ud, det vil sige, det er altså et tern ud her. Og så ser vi, hvor langt vi går op. Og vi kan se her, når vi er gået en ud på den sorte linje, jamen så kommer vi altså også et tern op for at ramme linjen igen. Så hældningskoefficienten, den kalder vi som regel lille a. Den kan vi se her for den sorte linje, den er 1. Kigger vi nu på den røde linje, jamen så kan vi prøve at bestemme hældningskoefficienten for den, så jeg stiller mig et eller andet sted på linjen, og det kunne være her. Og så går vi et felt ud, og så går vi simpelthen op til vi rammer linjen, og her der kan vi altså se, at vi kun skal et halvt felt op. En anden måde at indse det på, det er, at vi stiller os her, og så går vi to felter hen, og så kan vi se, at vi kommer netop et felt op. Så det vil altså sige, at for hvert felt, vi går til højre, så går vi et halvt felt op for at ramme linjen. Så hældningskoefficienten for den røde linje, den er altså en halv. Så skal vi lige have det skrevet ordentligt her. Sådan der. Og lad os også lige få givet en farve her, som passer til. Så vi har altså en hældningskoefficient på 1 for den sorte linje, og en hældningskoefficient på en halv for den røde linje. Vi er imidlertid ikke færdige med at beskrive ligningen for de her to linjer. Så det næste, vi skal kigge på, det er, at vi kan se, at jeg kunne godt tegne en linje her, som faktisk havde den samme hældningskoefficient som for eksempel den sorte, men som lå et eller andet sted hernede. Og lad os nu lige give den en anden farve også, så vi kan kende forskel på den. Den kunne være lyseblå. Og vi kan se igen, at den også har en hældningskoefficient på 1, men den ligger jo ikke samme sted som den sorte. Og en måde at beskrive det på, jamen det er ved at se på, hvor den rammer y-aksen henne. Vi kan se, at den sorte linje den rammer y-aksen her i punktet 3, og den blå linje rammer y-aksen i punktet minus 1. Så den parameter, der beskriver det, plejer vi at kalde for b. Og den er altså for den sorte linje, der er den 3. Og for den blå linje var den altså minus 1. Så det skriver vi lige på her. For den røde linje, der kan vi også se, at b, den faktisk må være 3. Så lad os da lige få skrevet det på os. Så vi giver den lige en farve her, så vi kan kende forskel. Så nu har vi altså bestemt de her to parametre. Vi har bestemt A for den sorte og den røde, og faktisk også for den blå, så det kan vi lige skrive på os her, at hældningskoefficienten for den blå linje, den var altså 1, ligesom for den sorte.
Så vi har bestemt A og B. Og de her to parametre, det er faktisk det, der skal til for at beskrive sådan en linje. Så nu kan vi skrive linjens ligning op. Og hvis vi starter med den sorte, så hedder linjens ligning y er lige med. Og så skal man altså tage hældningskoefficienten, som var 1. 1 gange med x plus vores b-værdi. Så den hed 3. Så sådan ser linjens ligning for den sorte ud. Lad os skrive den op for den røde linje også. Og vi kunne se, at forskellen på den sorte og den røde linje, det var, at hældningskoefficienten var anderledes. Så for den røde linje, der hed, var hældningskoefficienten 0,5. Men den skar også y-aksen i 3. Så linjens ligning for den røde linje ser altså således her ud. Og lad os da også lige få skrevet den op for den blå linje. Så der havde vi, at y var lige med, og hældningskoefficienten var altså her 1 gange x, ligesom for den sorte linje, men den skar y-aksen i minus 1. Så den kommer til at se sådan her ud. Skriver vi nu det op generelt, jamen så kan vi sige, at linjens ligning, den beskrives altså ved y lige med a gange x plus b. Sådan her. Så det var altså kort om, hvordan linjens ligning ser ud. Lad mig lige nævne et sidste eksempel, som nogle gange kan være lidt forvirrende, da hvis vi har en linje, der ligger på den her led. Lad os da bare lægge den her. Sådan der. Sådan en linje her, der den hælder jo den anden vej, kan man sige. Så når vi skal finde hældningskoefficienten for den, jamen, så gør vi bare på samme måde som før. Så vi stiller os et eller andet sted på linjen. Det kunne være her for eksempel. Og så går vi altså hen et felt, og så ser vi, hvor vi skal gå hen for at ramme linjen. Men i det her tilfælde, der skal vi så gå ned. Så linjens ligning for den her ligning vil altså få en negativ hældningskoefficient. Det svarer altså til, at vi går ned i stedet for op. Lad os lige gøre den grøn. Så hvis vi skal skrive linjens ligning for den grønne linje op, det kan vi lige gøre herover. Jamen så får vi altså, at y er lige med minus en halv x. Og så kan vi se, så skærer den y-aksen hernede i det cirka minus 2,5. 2,4 måske. Så det bliver linjens ligning for den grønne linje her. Ja. Så det var alt for linjens ligning i den her video.